Vi vil jo gerne være relevante og en drivkraft for kulturen, og også børnekulturen her på Frederiksberg. Så vi forsøger hele tiden at udvikle os, følge med tiden. Biblioteket er et sted, hvor man kan låne en bog, men man kan som sagt også rigtig meget andet, og det ved borgerne heldigvis godt. De kommer her, fordi altså, det her er også en form, på godt opsvej særligt, er også en form for udvidet stue. Det er et sted, man kommer efter arbejdet, eller før man skal i institution. Det er et sted, man kan slappe af og være sig selv. Så det er blevet et mere uformelt sted, men det er også blevet et meget livligt sted. Der er masser af liv, og det vil vi jo rigtig gerne have. Der sker mange ting på biblioteket. Det er jo sommerferie, men der er stadigvæk fuld knald på, fordi børn er jo ikke på sommerferie hele tiden. Nej, det er de ikke, og vi vil også rigtig gerne nå ud til de børn, der måske ikke skal på sommerferie. Og derfor har vi den her måned. Vores tema er Sommer med Strid, og det tager udgangspunkt i Jakob Martin Strids fantastiske børneunivers. Og vi har tre workshops, der kører om mandagen, og i dag der er det action painting med Mimbo Timbo. Og næste gang, så kan man komme ned og lave en skralderumraket med Lille Frø. Og den sidste gang tager vi udgangspunkt i historien om en kæmpe stor pære, og der kan man så lave et skattekort til den mystiske ø. Så det er nogle af de sommerarrangementer, vi har. Vi kommer også til at få pæren som en installation, man kan komme og sidde i. Og Mimbo Timbo-skulpturen kommer også ned og stå her i biblioteksrummet, så man kan komme ned og besøge Mimbo Timbo og sætte sig lidt i pæren og hygge sig. Og i efteråret, der kommer vi til at køre med vores brætspilscafé, en familiebrætspilscafé, som kører en gang om måneden. Og vi kommer til at have en installation, et rim- og ramsehus, man kan komme og lege i. Og så laver vi en masse sjove aktiviteter omkring rim og ramser. Så det er nogle af de ting, som kommer til at foregå lige nu.